God aften og velkommen. God fredag aften. God weekend. Min computer er crashet igen. En tredje gang på kort tid. Den er 20:06. Jeg ville egentlig gerne se TV-avisen her om 10 minutter. Så lad os lige hurtigt gå i gang med at sætte noget mad over. Der skal ikke være lys her. Det er fordi, når jeg går og laver video, så tænder jeg lige lyset. Jeg skal ikke have lys tændt her. Men jeg har min mor kom med en pakke nakkekoteletter i går. Min mor var der to gange i går med mad. Ja, hun var en gang forbi, og så har hun glemt cola. Det var jeg lidt skuffet over, så kom hun igen. Så med YouTube-penge kom i dag, så jeg betalte min mor nogle penge. Så var hun i nærheden, så hun kommet endnu en gang i dag. Jeg har lige lavet en video om. Hun havde pakket smør med, og nogle klemmer og lidt mælk og sådan noget. To ekstra mælk, det er noget, jeg har spurgt om, men det var så måske til næste uge, det er fint nok. Jeg kan sagtens drikke det mælk, når det er så varmt hele tiden. Hvad er sådan en pose kartofler her? Det er 1 kilo. Og så skal vi lige spise den næste gang, hun fik den her for 5 kroner. Der er også en pose kartofler her. Vi kan tage en banan op her. Det er godt nok meget store, flotte bananer. Lad os tage en op. Nu skal ikke lige, lad os bare være her, for nu skal vi jo spise koteletter. Vi skal have noget margarine her. Så kan vi lægge de mælk ned igen her. Men jeg gider ikke at stå og lave video 20 minutter, hvor jeg skrætter kartofler. Så jeg er bare lige i gang der. I gang med videoen skal så se, der bruges altid den krydde, meget nogle flere krydder. Jeg har selvfølgelig fundet den her, den er god til at koge kartofler i. Lad os nu bare bruge den krydde, jeg plejer at bruge, skal også vaske det op her. Og skal også luge et halvt glas brun sovs her. Det kan vi gøre her. Så bruger jeg den store her, så halvt glas, så har jeg sådan en lang Irish coffee ske. Jeg har sådan lidt lang ske, der er god til at grave sovs op med. Så det kan vi lige gøre. Nej, så skal jeg lige stå og vaske det op her. Fordi vi skal også bruge den tallerken og bestik. Og min computer crasher to gange lige nu. Lad nu bare lige være lukket, så lige starte den op om 5 minutter, for jeg kan faktisk godt se den TV-avis. Jeg sætter i hvert fald helt glas brun sovs her. Det smager dejligt. Nå, det er kun fordi jeg tændte på lyset. Lad os fortælle dem, hvad jeg får kommet ind her. Nå, jeg skal lige have vasket det op her. Jeg skal vaske, bruge den tallerken her. Nu skal jeg lige vaske den der store grud op, og skal jeg bruge. Yes, men det var kun hyggeligt. Min mor er velkommen til at kigge forbi. Så det var det fint nok. Fordi hun var, jeg ved godt nok hvorfor hun var i nærheden her, det vil jeg ikke sige hvorfor, men hun skulle noget her i området her. Så har hun nok tænkt på lige at køre forbi, og på weekenden give mig noget mælk og noget lidt ekstra her. Det var ikke meningen at vaske den op også, det er jo lidt det bestik om her. Jeg skal vaske den store op her, den store grøde. Den skal vaskes op her. Der er en mælk, kan jeg altid bruge, og en pakke smør og sådan noget ting. Så har jeg købt nogle klemmer til mig, som jeg har. Jeg bruger til mit tørrestativ, når jeg hænger underbukser op. Så siger jeg, at jamen, så bliver der i hvert fald hængende, at de lige får sådan en klemme der. Så bliver der hængende der, og ikke glider ned. Så skal jeg vaske den op her. Og skal have noget koldt vand i den her.
Jeg har ikke tænkt for, at de her kartofler skal der være på koge, 20 minutter. Så lige tørre den af her, så starter vi at få noget koldt vand i og salt. Og nu er den her vask stoppet her. Start med at få noget koldt vand i. Hvorfor den stoppet? Jamen, det er lige der madsnask nede i resten her. Yes, alt det vil jeg stå og rode med, fordi jeg faktisk godt lige se lidt af TV-avisen. Når der kommer TV-avisen igen klokken 21, men det er ikke sikkert, det gør det på grund af det der EM-fodbold. Der er nogle gange på scenen, og det er jo nærmest EM-fodbold på begge kanaler. Det er altså ikke særlig godt, når man ikke interesserer sig rigtig på fodbold. Jeg følger ikke med i fodbold og sådan noget, så nogle gange ser jeg både fodbold hele aften på EM. På DR1, og så på DR2 endda også, så jeg kan ikke tage andet, jeg kan kun tage DR2. Jeg gjorde det en af dagene, kunne jeg slet ikke se TV hele dagen, fordi der sendte de kun fodbold hele dagen der. Så synes jeg, så kunne de da lave en sportskanal til det, kunne de lave en kanal kun til fodbold. Så er altså ikke alle mennesker, der følger med i fodbold. Yes, ligesom der heller ikke er mennesker, der følger med i ishockey eller motorsport eller golf eller sådan noget. Du svarer til DR, de sender golf. Golf 14 dage, golfturneringer 14 dage på begge kanaler og sådan noget. Det er der ikke alle, der gider at se på. Nu starter det der OL snart, og så skal vi jo sidde også til at tvangsindlagt til at kigge på det. Flere uger. Ja. Alle mulige mærkelige sportsgrene. Yes. Men jeg skulle bare lige være sådan lidt kort. Nu skal jeg teste holde kartofler. Yes, det gider jeg. Gider jeg ikke at stå og... Hvorfor har jeg tændt her? Det er fordi, jeg skal skrælle kartofler nu. Jeg vil forsøge at tænde min computer igen. Den er 18:48, men min computer, den er 2 minutter bagud tiden her. Yes, men det var så meningen, at jeg bare skulle slappe af i dag. Det blev det så ikke til. Jeg skal skrælle kartofler nu. Jeg vil godt putte noget margarine på panden her. Så er de her to gode nakkoteletter, vi kan bare putte lidt varme på. 6. Lad os putte resten på her. Smider den ud her. Jeg tror, at den her klat er nok. Og lad os bare åbne den. Det er sådan to økologiske nakkoteletter fra Fakta her. Min mor havde med i går. Nu fjerner jeg det der sæbe, og nu skal jeg ikke have sæbe op i mit mad her. Yes, skal vi have bare skrælle kartofler her. Med en kartoffelskræller. Vi kalder sådan set godt, yes, lad os tænde for fuld knald på den her. Der kommer salt i, yes. Men nu vil jeg lige forsøge at se det der TV-avis.